Her har vi vores nye pladsbordstøbemaskine, som vi vil bruge i samarbejde med vores metal 3D printer til at lave konform cooling af pladsbordstøbeværktøjer. På den måde kan vi reducere cyklustiden på emnerne eller på maskinen, og vi kan lave bedre og mere præcise emner. En af de ting, vi også har som stor fokus, det er FN 17's verdensmål, hvor vi vil gå ind og arbejde med genanvendelse af plastmaterialer. Både at forsøge at udføre emner i mere homogene materialer, så vi kan genbruge dem. Genbrug af eksisterende plastkilder, det kan være gamle fiskenet med videre. Og vi vil i det hele taget forsøge at lige give et teknologisk spring til industrien og hjælpe vores studerende med at komme ud på markedet med de nyeste, bedste viden inden for plastbordestøbning.